Så like alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Det er bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det.